Hej og velkommen til det her online kursus, som hedder Dig og dit hjerte. Det er, som jeg har skrevet ud nogle gange, som du sikkert har fulgt med i, så er det en stor fornøjelse at udarbejde et nyt koncept. Eller koncept. Det er i hvert fald en ny måde for mig og for det, jeg laver i KI, og formidle på. Normalt, og det vil mange af jer, som er med på det her kursus, vide, at så er det jo nede i rummet, det foregår, og vi gør det sammen. Og det her med at lave et online-kursus, hvor at der er nogen på den anden side, så at sige. Det er sådan af skærmen. Det er noget helt nyt for mig. Jeg har glædet mig rigtig meget. Jeg har gjort mig mange tanker om, hvordan man kunne gøre det. Hvad for nogle ting, der egnede sig til formidling med video, og med lyd, og på skrift. Og det har jeg sådan blandet, ikke i en pærevælling, men blandet efter, hvad jeg synes, der ligesom matcher bedst i forhold til det indhold, hedder det, som der er på kurset. Og det glæder jeg mig meget til at præsentere for dig. Og du vil se det hele undervejs, så det vil være lidt forskelligt, om det er den ene eller den anden, eller tredje formidlingsform. Og det, tid vil vise, hvordan det kommer til at se ud. Jeg har selvfølgelig gjort mig nogle tanker, og så håber jeg, at det rammer ind i det, som du har forestillet dig. Og som jeg lige har skrevet i indledningen, også på skrift til dig i dag, så hører jeg meget gerne fra dig, både undervejs og til slut, og ja, på alle mulige måder. Hvis du har nogle bemærkninger, nogle kommentarer, nogle oplevelser i forbindelse med kurset, som du gerne vil dele med mig. Både sådan af din egen karakter, altså hvad sker der for dig, men også i forhold til, hvad vi sådan et bredt ord kunne kalde formidlingsformen. Men nok om det lige nu. Min intention med det her kursus, det er, at du i ro og mag derhjemme, og når det passer dig, kan sidde og fordybe dig i det her med at få en kontakt, eller en endnu bedre kontakt til din eget hjerte. Og hvad er det egentlig for en størrelse? Altså blive lidt mere skarp på det og blive bedre til det, sådan at du i hverdagen, når du ikke er på kursus, bliver mere fortrolig med det og kan handle i forhold til det. Det er sådan, at lytte til hjertet, det giver ro i maven. Og ro i maven ved vi i hvert fald godt, hvad alle sammen hvad er, og det er jo det, vi mange af os stræber efter, det gør du sikkert også, det gør jeg i hvert fald, at alt det jeg gør, det giver mig ro i maven. Så er jeg lidt usikker på, hvordan skal jeg gøre det, og hvornår er det, jeg kan komme hen til den her ro i maven. Men jeg vil faktisk love dig, at du efter det her kursus i hvert fald er meget skarpere på det, end du er lige nu. Kurset er bygget op i 4 dele, og det kan du læse mere om hernede. Og det vil sige, når jeg nu peger her sådan elegant ned, så er det fordi, lige under den her video i mailen, så er der en model over de 4 dele, som er i kurset, sådan i overskrifter. Så kan du følge med. Og hvis du lige har sporet, at jeg sidder med sådan en rød en her, så er det min fjernbetjening. Smart er man blevet, og jeg håber, det hele virker. I dag skal vi tage hul på del 1, som handler om at finde ind til og ud af og blive klogere på, hvad er det for en hel masse muligheder, der ligger i hjertet. Hvad er der allerede? Hvad kender vi allerede? Hvad er der, som virkelig vidst var der, men det er der alligevel? Og det er jo sådan en indholdsmæssig karakter, følelsesmæssig karakter, som vi kan få fat i. Det vil jeg præsentere dig for på flere forskellige måder i den her del af kurset. Og de fleste af måderne er på lydfil, fordi at det er noget, du så kan tage i ørerne og gå rundt med, når det passer dig. Og måske skal man høre noget af det flere gange, eller have glæde af det flere gange, det håber jeg da. Og der er også en meditation med, som gør, at du kan fordybe dig sådan stille og roligt i stille og rolige omgivelser, i dit eget hjerte, og blive trænet lidt til at få øje på og hul på nogle af de her ting. Og til slut er der et oplæg, en inspiration til, hvad du helt konkret kan gøre for, hvad skal vi kalde det,
øve dig det næste måneds tid, eller selvfølgelig fremover, men i hvert fald den næste måneds tid, indtil vi ses i modul nummer 2, eller del nummer 2 hedder det jo. Så det er sådan kort om en præsentation om, hvad vi skal i dag. Nu kigger jeg sådan helt elegant hernede, fordi jeg har sådan et manuskript liggende hernede, eller i hvert fald nogle overskrifter på det. Men det første, eller det næste, som jeg vil præsentere dig for, det ligger på lydfil, det ligger også længere nede i mailen. En kanaliseret, faktisk er det kanaliseret lige præcis til dig og de deltagere, der er på det her forløb. Introduktion til, eller hvad skulle vi kalde det, beskrivelse af det her med, hvad er hjertet for en størrelse, og hvad betyder det egentlig at lytte til det, og hvad ligger der af muligheder i dit hjerte. Jeg håber, at det giver mening for dig, og jeg skal måske også sige, at du er velkommen til at maile mig og stille spørgsmål, hvis der er noget, som du lige har brug for at få uddybet. Jeg svarer, det lover jeg dig, og jeg bliver glad, hvis du stiller spørgsmål. Jeg bliver også glad, hvis du ikke gør det, det er sådan set op til dig selv. Men vi ses i hvert fald på den ene eller den anden måde. Så velkommen både til kursusforløbet og til den her første del, som handler om, hvilke muligheder ligger der i dit hjerte.